performance, må jeg have lov at sige. Jo, tak. Hvordan var det at være inde på scenen? Ja, det var rigtig fedt. En god oplevelse for mig også, for at have liveband med for første gang. Jeg synes, det var fedt, og publikum, de var jo frisk. Så tag rigtig godt imod Susan and the Davies! Det var fantastisk. Det var så fedt. Det var lige, hvad vi trængte til. Det var helt vildt fedt. Men det havde været et fedt stempel at få her. Rigtig dejligt. Men det fik vi ikke. Jeg har lovet Jesper, at det var sidste år, vi gør det her. Så jeg kommer bare næste år med et dansk band. Og jeg bliver ved, indtil I giver mig lov til at vinde. Sådan er det bare. Tusind tak. Bandet